Jeg er ligeglad, jeg skal bare være rockstjerne. Jeg filmer kun dig og Sandra nu. Efterskole. Og jeg er her i dag primært for at fortælle om det at gå på efterskole. Jeg vil også gerne fortælle lidt om, hvad vi laver ude hos os. For det er jo det, jeg ved mest om. Jeg har taget nogle venner med. Jeg har taget elever med. Var du ikke med på drama det første, eller senere for den første periode? Jo. Og der skrev I nogle tekster eller digte. Er det rigtigt? Nå, ja, det var nogle dødssynder, vi havde. De 7 dødssynder, og så skulle vi skrive noget. Okay, de arbejdede med temaet de 7 dødssynder, og så skrev I nogle tekster om det. Og så spillede I, så dramatiserede I så de her tekster, I har skrevet. Okay, får I lige musik nummer mere? Åbne min mund, men der vil ikke komme ord ud. Hvad vil der ske, hvad nu hvis jeg bliver spurgt nu? Vil jeg så blive liggende i min seng og prøve at sige bare for at tage god brug? Eller vise mine bryster, begynder for